Det her, mine damer og herrer, det er Tesla Model 3, og det her, det er den faceliftede Model 3. Og Tesla er jo som sædvanligt ikke som de andre. Så hvor andre bilproducenter, de laver en ny model, den kommer på markedet, det er skide fedt, så går der 3 år, så laver de et facelift, så går der 3 år mere, så kommer der en ny model på markedet. Tesla, de har bare solgt stjernegodt, og særligt her på det seneste, så de har bare holdt den samme model i 6 år. 2 millioner er der solgt og skudt afsted af træerne. Og først nu har Elon og vennerne over i Californien besluttet sig for, at så skal vi give den et facelift. Og det er jo ikke verdens største facelift. Hvis vi starter ude for, ja, måske lyser sådan lidt. Det her, det er simpelthen en Tesla showroom i Greve. Det er sådan, det er. Og der kommer en rigtig dynamisk test af den, hvor jeg kører den, om en halvanden til 2 måneders tid. Men nu fik jeg lige muligheden for at kigge nærmere på den, så det vil jeg lige gøre. Nå, faceliftet. Lygterne. De er tydeligvis anderledes. Vi starter lige med det visuelle nye fælge. Og heromme bagved, det er faktisk næsten det, der er fedest. Der er kommet nye lygter. Det vil sige, at når vi blinker, det kan være, at vi lige kan vise. Når jeg åbner her, så går den helt sikkert i gang med at spille musik, fordi den står i sådan noget showroom. Så grund til at sige nej, det bliver ikke betalt koder nemlig. Nå, nu skal I se her. Prøv at se her. Ja tak. Rigtig blinklys. Det kan vi godt lide. Her, der var et logo før. Nu er der kommet navnet på bilen. Bagagerum. Der er kommet 30 liter mere, og dem har de fundet ved simpelthen at tage baglygten, som før blev delt her, så der var baglygt, der sad her, og baglygt, der sad i lygten, til alt, som puttet ind i her, og det betyder, der mere plads her. Så de her 30 liter skal man sådan, ja, men de er der altså. Og hernede, stort rum, og det er som sædvanligt med Tesla, at det er den her bagsprækkeløsning, vi har. Gid, at man kunne få den som stationcar eller hatchback, men træerne vokser ikke i himlen. Og sådan er der så meget. Ellers så ja, nye fælge, interiøret, det er der, der er sket det helt store. Men inden vi går derind, så skal vi lige åbne frunken. Og det er selvfølgelig med en knap. Og det er så længe, siden jeg har kørt. Frunken, hvor er det, man starter åbner frunken? Nå, det er fordi jeg blinker. Ah, men for fanden. Det var blinklyset, selvfølgelig. Her. Når, hvor? Her. Så er den der. Ja, ja, ja. Learning on the fly. Her. Frunken. Frunken er egentlig bare frunken. Men det er alligevel ikke frunken, fordi, kan I se her? Sprinklervisken, den er flyttet hernede til, så når du står heller her, lidt nervøst om vinteren, når du får brugt det hele og står og fryser, så rammer du bare her, så rammer du ned her, i stedet for når du var heroppe, så rammer du over det hele. Og så er der de her to dimselåter. Det er sikkerhedsfeatures. Det betyder, at hvis du er så uheldig at køre ind i nogen, eller noget, eller en cyklist, så springer de to derop, den der, den derovre, og så puffer de din hjelm lidt op, sådan så slaget bliver mindre. Men det er basically, altså det er basically, hvad der er sket udvendigt. Men, pst, ved I hvad, det er faktisk lige gået op for mig. Det gjorde det for et par uger siden, at jeg i 2023 kan fejre 20 års jubilæum som motorjournalist. Og ved I hvad? Det synes jeg, vi skal fejre med en rabatkode. Og den gælder kun for jer, der har set den her Tesla-video, så allerede jer, der har holdt ud i, hvad er der gået nu, små 4 minutter. I får lige en godbid her, og 20% rabat. I skal bare skrive Tesla 20, når I tjekker ud. Så sådan en nøglering her, som er ret fed, lavet i ægte læder. Den koster for eksempel 199 lige nu. Den får du til omkring 159 kroner. P-skive her med kuffert og kørenske logo. Solar koster 3,49. Den får du også 70 kroner billigere. Og det gælder faktisk alle varer på hele hjemmesiden. Men det er kun til jer, der lige nu sidder tilfældigvis og falder under den her Tesla Model 3 video. Så skriv Tesla 20, når du handler. Der er link op i hjørnet. Så får du 20% på hele din ordre. Og så tilbage til den nye Tesla Model 3. Men herinde, nu skal I se hans hjørne, fordi vi er motorjournalister. Vi har gjort en dyd af at ævle og bævle om, hvordan den her bil var umanerligt dårlig ringe og ringe lavet. Men ved I hvad? Det er blevet så meget bedre. Stort set alle steder er materialerne blevet opdateret. Og det er altså en markant forbedring. Og jeg går meget op i, hvordan sådan noget her føles. Fordi du sidder trods alt allermest her bag rattet og kigger på din Tesla. Og det er altså nice alt sammen her. Kontakter. Og så er der ikke noget pianolak, som i intet pianolak. Det kan jeg rigtig godt lide. Skærmen er blevet hurtigere. Det er den samme processor, men selve skærmen er blevet
hurtigere betjenings wise. Ellers så er det rigtig meget det samme inde i menuerne, og det lover jeg, det går jeg meget mere i dybden med, når jeg får bilen til test her om en måned til halvanden. Her foran er der sket det, at stilken er væk. Ikke nogen blinkskilt, ikke nogen gearvælger, stilk. Så nu skal du blinke her på rattet. Det er jeg ikke fan af. Det var jeg heller ikke, da de indførte det i Model S og Model X, men det er nu bare engang sådan, det er. Selve rattet er meget fint, og det er et rundt rat. Who'd have thought, i stedet for det der udulige flyret, de kører i de andre. Man kan også vælge de andre med runde ret, så det fungerer egentlig også meget godt heroppe. Meget, meget lækkert, det her materiale. Her er det nu blevet en todelt rum her, så nu kan man have kopholder, så man kan se dem, kopholder, så man ikke kan se dem, rum, så man kan se det, rum, så man ikke kan se det. Hernede, også et rum, masser af plads, dine to induktive lader her, det er også alt sammen, som det plejer at være. Og så nu står bilen i showroom mode, det betyder, at vi kan ikke se gearvælgeren herude, men gearvælgeren er, nu hvor den er forfundet her bag rattet, rykket herover, så du trykker den op, så kører den fremad, kører den ned, så kører den tilbage. Men de har lavet sådan en lille ekstra adgang til gearvælgeren. Og den sidder faktisk heroppe, og det kan jeg heller ikke se på grund af showroom mode, men faktisk så er det sådan noget med, at det er fremad, park, neutral og reverse, de sidder heroppe, sådan, så du rent faktisk, lad os sige, at du har bremset hårdt op, din hund sad på bagsædet, chihuahuaen fløj lige ind i skærmen og smadrede skærmen, så kan du stadig vælge gear heroppe, tænk et eksempel, stakkel chihuahua, men så kan du stadig vælge gear heroppe, og det er sådan set ret fedt lavet. Så kan I høre her på sæderne. Det kan jeg nok ikke høre, men jeg har mikrofon på. Det her, alle de her små perforeringer, betyder, der er kommet køling i forsæderne, så nu er der både varme og køling i forsæderne. Bagsæderne derimod, de er blevet perforeret, så det ser ud som om der er køling i, men der er ikke rigtig køling. Men lad os da lige sætte os om og se, hvordan det er at sidde på bagsædet. Jeg må bare sige, i forhold til materialer, i forhold til samme kvalitet, der virker det som om, at vi har taget et væsentligt, væsentligt skridt op af stigen. Bagsædet. Her, nu har jeg sat forsædet nogenlunde, som jeg plejer at sidde. Der er egentlig fin knæplads, fint til fødderne. Jeg synes, det har aldrig været den store, store problem. Men det, man kan sige, det har kunne været bedre. Hovedhøjde, der er god plads her til min 1,81 cm. Og så skulle det støtte lidt bedre her. Jeg synes stadigvæk, at gulvet er lidt højt i forhold til lårstøtten, men den skulle være blevet en lille smule bedre. Og den veganske læder føles stadigvæk akkurat som vegansk læder. Jeg gad godt at have købt Tesla med en lappet læder i, men det kan man selvfølgelig bare køre ned for eftermonteret, hvis det er det, man gerne vil. Lydsystemet er i øvrigt i topudstyrsversionen blevet bedre, så nu i stedet for 14 højtaler har det fået 17 højtaler. Det lover jeg, det tester vi også, når vi kommer ud og kører i den. Og så er der denne her. Ja, yeah, det er en skærm! Hvad? Så nu kan børnene sidde her og se YouTube eller Netflix eller Tesla tutorials eller Twitch, hvis man ved, hvad det er. Og så de her USB-C-stik. De nu har nu fået en effekt, hvor de rent faktisk kan lade med 65 watt. Det betyder, at du kan sgu nærmest sidde med din bærbare computer og arbejde om og lade samtidig. Så det er sådan nogle små ting, hvor Tesla lige har oppet den en gang. Ikke? Det samme, bilens wifi er også blevet forbedret, således at forbindelsen rundt skulle være hævet også, så at der er ikke nogen dårlige spots længere. På rækkevidden kører den nu en anden så længere, på grund af aerodynamikken er bedre, på grund af fælgerne er blevet bedre. Der står her nedenunder præcis kilometer WLTP på henholdsvis standard range og long range. Og så er den blevet langsommere. Hvad siger du til mig, Henrik? Har de gjort den langsommere? Ja, de har faktisk gjort den langsommere. Det er der en god grund til. Det er fordi, hvis man skal have sådan nogle økodæk derpå, ikke? Så dur det ikke, at bilen kan køre 220, fordi dæk, der er lavet til biler, der kan køre 220 km i timen. Det er ikke økodæk, det er hurtigt dæk. Så man har sænket farten til 201 km i timen, i stedet for, jeg tror, det var 217 eller 221 før. Og det betyder, at den er lidt langsommere på toppen. Til gengæld så kører den lidt længere på en opladning. Og hvem, der har haft brug for at ligge og køre 220 km i timen på autobahn i en Tesla Model 3, det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg tvivler på, at det har været mange. Det var i grove træk, hvad der er at sige om den ansigtsløftede Model 3 lige nu her. Ej, der er også en lille detalje herinde. Det er lidt nørdet, men værd at tage med. Det hul her, det matcher den krog, der sidder herovre. Og i virkeligheden,
er det ret banalt. De to ting der betyder, at døren er hæftet i bunden, ud over at være hæftet her, og ud over at være hæftet foran. Det vil sige, at hvis du får en kollision fra siden af, så kan døren ikke bevæge sig på samme måde, som den kan kunne, eller som den kan, hvis ikke der var hæftning, altså, så kan den blive skubbet op. Det kan den altså ikke nu. Den sidder simpelthen bedre fast, og det betyder, at der er en højere sikkerhed ved en potentiel sidekollision. Anyways, har du spørgsmål, smid dem hernede under, så lover jeg at tage hånd om dem. Og tusind tak, fordi I så med her. Husk at abonnere på Instagram, på Facebook og på YouTube-kanalen her. Så ringer jeg af fra Tesla i Greve. Adios.